Hej og velkommen til en ny chilismagning, som er lidt ekstra speciel i dag, fordi at man har netop kåret en ny verdens stærkeste chili, og det er den her fyr, der hedder Carolina Reaper. Og så vil jeg også gerne byde velkommen til min gæst, det er dig, Bubber. Velkommen, og tak fordi du vil være med. Jamen det ved jeg heller. Jeg vil godt være med, men du aner ikke, hvad der foregår i min krop lige nu. Nej. Men Bubber, du er det, man kalder sådan forholdsvis vild med chili. Du kan godt lide stærk mad, thai mad og... Jo, men når du siger det, så bliver man altid lidt nervøs, fordi så tænker jeg bare, altså forholdsvis stærk mad, det vil jo være, altså det vil jo sikkert være mild mad i din skala. Ja. Og jeg aner ikke noget om det, og hvis du siger, at den her lige er kåret som verdens stærkeste, så fatter jeg slet ikke, hvad jeg laver her. Nej. Altså jeg har forsøgt at tage nogen med, som, og det er jo dig, der bestemmer, hvad vi skal spise. Jeg vil bare lige ganske kort præsentere den. Det her det er en fyr, der hedder Snow White, som er sådan en vindstyrke 10-11 stykker. En rigtig, rigtig dejlig, velsmagende chili. Den her, det er den, der hedder Trinidad Scorpion Moruga Blend, som før var, og det ved jeg mange af mine seere, de ved, at det var før verdens stærkeste. Så har vi Carolina Reaper, som er den nye, kan man sige, førerhest. Og det er altså en rigtig førerhest. Så det er uden tvivl verdens stærkeste chili? Det er det. Ja. Har du smagt den? Jeg har ikke smagt den der. Jeg har før haft den på bordet, men den er aldrig rigtig blevet valgt. Og det er da også derfor, at som sagt, det er dig, der bestemmer, Bubber. Der er frit slag. Jo, men er det ikke nogen hemmelighed, at du godt vil smage den der og sagt, det kunne være rigtig fedt? Det kunne være rigtig fedt, ja. Så du har lokket lidt? Jeg har måske lagt sådan en lille grundpres, men jeg synes også, at jeg ved, at de smager godt inden, kan man sige, styrken kommer. Men det er jo ikke noget, man dør af, vel? Nej. Det er ikke noget, der slår hul på min mave. Det er så ikke hul på din mave. Det ødelægger ikke min syre i maven, altså, eller min smagsret. Det er en, hvor man får godt med fart i kroppen. Altså det vil sige, at din krop, den vil sige, wow. Det kan risikere at besvime. I princippet kan du godt risikere at besvime, men det tror jeg ikke, du gør. Det tror jeg ikke, du gør. Men er det rigtigt forstået, at du synes, vi skal prøve at hoppe ud i det? Jamen, jeg ved, altså du ved, det man kan sige, det er bare, hvis jeg tager den der, for mig, er det ikke lige stærkt, altså, eller er det virkelig sådan? Der er ingen tvivl om, at du sagtens kunne mærke, at den her, den har lige et trin mere i forhold til... Men når man ikke kender rigtigt det der... Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, præmissen er lidt, at vi kan heller ikke sidde og smage alle tre. Det er godt. Jeg skylder en mand til lige, Bubber, fordi så har vi tyr på den, så skal jeg lige toppen af. Og så kan du lige prøve at dufte til den der, fordi det har så en virkelig... Ind i den? Ja, virkelig dejlig duft. Så skal jeg lige toppe af. Men den virker ikke sådan stærk. Nej. Jo, det gør den faktisk lidt. Nu kunne det krasse lidt i næsen. Ja. Da jeg lige tog den ordentligt. Men vil du sige noget, inden vi forsvinder? Er det der den mindste, eller er det her den større? Vi kan godt bytte. Jamen, hvordan? Jeg tror, de er lige store. Jeg kan godt til den der. Og man kan ikke skære lige lidt af... Nej, vi skal i gang med den. Og du siger, hvis jeg... Man skal ikke bare sluge den. Jeg synes, du skal tygge den godt, fordi hvis du bare sluger den, uden at tygge den godt, så kommer den til at ligge nede i din mave, og så får vi en masse ballade med det, og så kommer du ikke på arbejde i dag. Og det er ikke noget, du bare siger, for at jeg skal ødelægge min mund nu. Det er ikke set op, det. Du skal lægge mærke til, hvor dejligt den smager, kan man sige, inden toget kommer. Og hvis jeg er helt kylling og spytter den ud, er det så det pinligste i hele verden? Jamen, jeg synes ikke, det er pinligt. Altså, jeg synes altid, at det er... Jeg kan lide alle facetter ved chili. Men det er 100%, jeg kan ikke dø af det her, vel? Det er jeg sikker på, at du kan. Man kan ikke dø af det. Det er faktisk mere farligt ikke at spise chili. Eller spise chili, end det er ikke at spise. Det er mere farligt ikke at spise chili. Vi gør det. Okay. Jamen, du vil ikke sige noget, inden du forsvinder? Jamen, jeg regner ikke med at forsvinde. Men når du laver de der... Hvad er så det? Jamen, det er jo ligesom kroppens måde at sige tak på. Tror du, jeg også får den der? Jeg håber det, men... Ellers taler jeg vildelse? Nej, det tror jeg ikke, du gør. Det tror jeg ikke. Begynder at stikke dig med kniv? Det kunne du ikke finde på. Nej. Bubber, skal vi gå til stålet? Ja. Skål og pøj. Skål. Nu er det tykt godt. Det smager jo egentlig rigtig godt. Men lige nu er der... Den har... Lige nu er det bare rigtig stærkt. Helt vejen ned i min krop. Men jeg har en dejlig flamer. Jo, nej. Men det er som om, når jeg taler, så kan jeg ikke styre min stemme. Nej. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, at... Og nu kan jeg bare mærke hele mit hoved. Ja. Er som om, jeg sidder og tuder. Ja. Og det er som om, jeg ikke kan holde min hånd stille. Ja. Og jeg ved ikke, hvad jeg har lyst til. Nej. Andet end, at man kan sige, hvis man kunne
spole filmen baglæns, så kunne det godt komme op igen. Ja, den er meget stærk, det kan jeg også godt mærke. Men den har stadigvæk en dejlig frugtsmag, er det ikke rigtigt? Wow, den er god, den her. Den er altså god fart på. Jeg ved ikke, fordi man kan ikke sidde stille. Nej. Fordi man har lyst til at kaste op. Ja. Den er meget stærk. For nu begynder den at hive fast i ja. hele min krop. Ja. Og vi kan også mærke en lille smule. Det er en lille tegn. Hvad fanden skal jeg gøre? Det er klart, at nu synes du... Nu synes du måske, det lige ligger. Hvis du prøver at trække vejret en lille smule dybere. Ja. Ja. Jeg synes, at vi oplever det, at der er ingen tvivl om, at det er hårdt lige at være grupper nu. Prøv lige at sætte hen igen med ven. Prøv at sætte hen igen. Ja. Det vil godt skåne folk for. Ja. Den er uhyggeligt stærk, mine damer og herrer. Og der er ingen tvivl om, at Bubber har lige fået lov til at mærke så. Hvis du skulle sætte ord på. Det er forfærdeligt. Ja. Min næse løber. Min krop er... Ja. Det er bare ikke på det her hjemme. Nej. Jeg synes... Bubber, jeg vil gerne sige... Jeg skulle ikke have gjort det her. Nej. Jeg vil gerne sige tak. Tak fordi du vil være med. Mine damer og herrer. Det er sidste gang. Et levende bevis på, at det er hårdt at være hele Danmarks Bubber. Tak fordi I kiggede med. Ha' det godt så længe. Var det flot, min ven. Hvor er det væk? Den er vild. Hvor langt tager jeg? Nu begynder at lave også godt. Wow! Den er vild. Jeg skal ned og have noget luft her. Det er plads.